Hej, du har ringet til Kevin Magnussen. Jeg er nok ude at køre, så læg en besked. Magnussen, Risgaard her. Ved du hvad, jeg synes altså gulvet i vores nye lager, det er lige lovligt hvidt. Det kunne godt bruge en omgang brændskummi. Så kig lige forbi, så har jeg en overraskelse til dig. Hej du. Du er ikke her, hvem som helst. Du er Jakob Risgaard. Du tager tyrene ved hornene, Jakob. Du rejser dig op. Kvinderne vil have dig, og mænd vil være dig. Go get. Thank you.